Boksen har vi en af hovednavnet til det store stævne den 23. februar. Ronny Boom Boom Bauer skal møde ham, jeg nu står med her, Anders The KF Warrior. Anders, hvad har du at sige til den kamp? Jamen, det bliver et fantastisk arrangement, og jeg glæder mig meget til at få lov til at gå op i ring mod Ronny Boom Boom Bauer. Jeg ved, at han har lidt erfaring, men jeg er sikker på, at jeg kan tage ham på min kondition og min hurtighed. Men jeg skal nok få min sag for. Nu har du trænet her efterhånden i knap 3 uger. Hvad synes du? Er din form blevet lidt bedre efter da du startede? Ja, men det er den helt klart. Det er gået fremad dag for dag. Det kræver selvfølgelig noget vilje og noget gejst, og selvfølgelig at spise sundt, men jeg kan helt klart mærke fremskridt. Jeg så dig, da jeg kom ind, og så nævnte du et eller andet med Ronny skulle have. Hvad var det, du lige sagde? Kan du lige fortælle det en gang til? Ja, men Ronny Boom Boom Bauer, den til dig. Og vi siger tak for det lækre interview, og vi er rigtig stolte her i Herlev at få en af hovednavnene på besøg. Tak for det. Også lidt.